Hej hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. I dag tager vi hul på anden del af med mig på et arbejde en hel dag. Så jeg tænker bare, at vi rykker hul på. Velkommen til. Sæt i gang. Der var et det ved du godt, Brian, det gider vi ikke. Nej, det gider vi ikke. Så har vi en travler. Der kommer en travler mere. Det er den her. Studskrummet. Kommer en mere der. Der kommer vi hjem med en travler mere derude. Sådan er den, når vi bor på landet. Kommer der travler overalt. Ej, og han har en kust foran, så det vil sige, at når de kommer ud fra marken, når det er der sidste tur, så gør de rent efter sig selv. Det er bare luksuriøst, det der. Det kan vi godt lide. Det liker vi lige ind på facen. Jeg har tanket, og nu er jeg på vej over efter mine pensionister. Så skal vi lige over have fat i dem. Og det bliver helt vildt hyggeligt. Ja, det ser lidt drøbeligt ud, men det er jo det her med corona, så må vi lige tage vores forholdsregler over for de gamle mennesker, så de ikke kommer til skade, ikke bliver ked af det, og bliver syge, og kommer ulykkeligt galt afsted. Så det ser lidt drøbeligt ud, men det er altså bare sådan tiderne de er. Så har jeg faktisk lige læst mine pensionister af, og så skal jeg også til at trykke på den her maskine her. Og der gør man derop, så siger man næste tur, og så plinger den ind med et eller andet nyt. Der kommer et sæde, så skal vi have slettet den her. Og så kan vi så se, at det er til mig. Så kører jeg over og henter den, og ja, den har jeg kørt med før. Så jeg ved godt, hvem det er. Og det er lige nabolaget. Og det er først 9.55, så der er lige en halv times penge til. Men nu kører vi over, så kan vi lige holde pause derover eller stille derover eller et eller andet. Jeg ved, hvor det er. Så den behøver jeg heller ikke at bruge GPS'en til. Det er så skønt, når man bare ved tingene. Man får ikke for at bruge for meget energi på at finde ud af det, eller tænke over det eller noget. Så kører man lidt på rutinen, det er godt, det kan vi godt lide. Nå, jeg skal have en sikker sel på også. Ellers er vi lidt ude i lovlighederne, både med et håndfri kamera og headset. Håndfri mobilsnak. Prøv med selen. Sådan der. Jeg håber, jeg fik en god vinkel af det, for så var det jo fuldstændig lige mig. Nå, vi er ude at tyre, og vi tyrer via, og det går bare derude, ja. Og vi har ikke været i til Hansen, jeg vil bare lige sige det. Jeg har faktisk lige en ting, jeg gerne vil sige og vise. Jeg synes, det er lidt sjovt. Det er en af de her skægtal her, som jeg går og venter lidt på. Lige præcis der. Oha, da. Den er tæt på den, der hedder 1, 2, 3, 4, 5, 6. Den håber jeg når at fange. Det er sådan nogle tal, jeg godt kunne finde på at tage et billede af, hvis det var. Så fik jeg afleveret den kunde. I tiden imens jeg ventede på den tur her, fordi der var næsten en halv time, 40 minutter eller sådan et andet, hvor jeg ikke havde noget som helst skulle lave, der fik jeg da bare lige over på det der her. Og værkstedet, det ligger temmelig lokalt nær ved hende, hvor hun bor. Så på den måde, så var det jo meget praktisk. Der er så nogen, der havde fødselsdag over på firmaet, så jeg fik om morgenbrød i dag. Ej, men det var så fantastisk. Jeg fik kage i dag, det fik jeg også. Og jeg fik flødeboller. Det var så guld. Det var helt vanvittigt. Så jeg har fået morgenmad. Jeg fik så bare ingenting at drikke. Men det er så fordi de andre, de er så voksne, de drikker kaffe og laver kaffe og drikker kaffe og så mere kaffe. Og det gør jeg altså ikke så meget i. Så det springer jeg så lidt af elefanten over. Nu er på vej efter mit næste skolebarn. Og skal vi lige have hentet hende. Jamen alt det vi kan. Vi multitasker fuldstændig, når vi kører bus. Men det er fordi jeg er så god til det. Synes jeg selv. Ja, det må være derfor. Klokken er 10.30, da hun skal hentes. Står for dævlen en dag. Bare be en kvindemenneske. Jo, det vil jeg også stå til. Det er jo Næststrøm bare. Med ret store masker. Ja, og den kører lidt høj i omdrejning, kan godt høre. Det er slet ikke optimalt. Mester, jeg vil gerne have det her. 1800 omdrejninger. 1900. Og så skifter vi gear. Og det er på en dieselhakker, vi snakker her. Så sparer man jo brændstof, fordi så kører man, så trænger man ikke så langt ud i gearne og sådan noget. Så det er yes. Og så bipper den, fordi jeg kører en vis drej. Ja! Yeah. Så er vi ude at køre igen, og vi har lige fået sat den der skolebarn af. 11.30, der har jeg nogle pensionister. Den skal ikke larme, når jeg skal køre. Der er sådan en, der fortæller mig, når jeg kører hvide streger, og så siger bip bip. Mega frustrerende, der er ingen grund til. Jeg har lige smidt skolebarnet af, vi prøver igen. Jeg har lige smidt skolebarnet af, og det gik jo bare, vi har det rigtig sjovt, når vi sidder og snakker, og vi snakker om alt muligt, lige fra parforhold til alt, det er alt mellem himmel og jord. Og hvad hun har saft i detaljer og sådan noget, det er guld. Det får en til at føle sig ung igen, når man lige får sådan en lille sludder for en sladder med nogle saftige detaljer omkring ungdommen og sådan noget. Jamen så hende der, og så ham der, så gjorde den der, og det der med den der, så derovre, det der, hun bare, det var godt så.
så er hun blevet sat af, og så skal jeg over og have fat i mine pensionister. De skal hjem igen. Og det er kun nogle af dem. Jeg tager ikke lige dem alle sammen på én gang. Men så skal nok også sandsynligt have fat i min kørselsleder, så jeg plejer at skal. Så skal jeg lige have en pause her lige omkring 12-tiden, for ellers så begynder de at rulle for meget med min kørselsperiode. Nu er det ikke sådan, at Brian han er utrolig travlt. Og Brian ikke kan nå noget som helst, fordi nu har jeg lige holdt stille i knap en halv time igen. Og det gør jeg altså nogle gange hen over dagen, for der er ikke rigtig noget imellem min... Fordi mine ture, de ligger så skævt placeret sammen, at det princippet ikke kan lægges noget ind imellem. For gør man det, så kommer jeg for sent til det ene eller til det andet. Så er spørgsmålet jo prioritering. Det er så det, man gør ved at så sige, jamen, så må du bare holde stille eller køre hjem til hjemzonen. Det er som regel, da de sender en hen. Men nu tænker jeg, nu parkerer jeg lige i nærheden af de der pensionister, så jeg kan køre hen og så samle dem op med det samme. Så er jeg fri for at skal bruge mere køretid end højst nødvendigt. For køretid, det er jo det, der er, når man er bus, så har man sådan en tachograf hernede. Og der står ingenting. Og hvis vi trykker herover OK, så fortæller den chauffør, det skal vi ikke, så skal vi tilbage, så siger vi ja til det. Så går man trykker en ned, Brian, det er rigtigt. Se, så har jeg holdt i 29 minutter. Så lige om lidt, så bevæger jeg mig, og så er den faktisk rundt den halve time ned til et kvarter. Fordi du må kun holde et kvarter. Lige her, der bliver jeg nok nødt til at rettesætte mig selv. Det er lidt svært at forklare de her forbistede regler her, som folk godt kan kludre rundt i. Og det er tydeligvis også lige det, jeg har gjort. Det kan godt misforstås, tænker lidt. Så jeg vil gerne have lov at sige det sådan, som det er. Du har 45 minutter, du skal holde stille imellem to køretidsperioder på hver især 4,5 time. Det vil sige, at du har 4,5 time, og du kører uafbrudt, hjulene bevæger sig. Det er ikke 4,5 time, hvor du arbejder. For eksempel, så kan du have... Jamen, så kan du holde stille i en halv time, mens du læser kunder på og kunder af. Jamen, så er du ikke bevæget dig den halve time. Der har du kun arbejdet, men der har du ikke kørt. Så vi siger 4,5 time, så skal du holde stille i 45 minutter. Så må du køre igen i 4,5 time. Så har du kørt i alt 9 timer på en dag. Så må du yderligere holde et hvil. Det her 45 minutters hvil, det første hvil på 45 minutter, det må du dele op i to følgende. I et kvarter og en halv time, eller i 45 minutter. Hvis du kan finde et kvarter et eller andet sted, for eksempel, så sidder du stille og venter mellem to kunder, og der sker ikke rigtig noget, og du har ingenting at lave, og det passer med, at du får et kvarter ind der, så gemmer den det kvarter. Men derimod, holder du dig i 40 minutter, så runder de 40 minutter ned, trods at du mangler 5 minutter, så runder de 40 minutter ned til et kvarter. Og det jeg siger her, det er, at tachografen, der står på 29, den runder de her 29 minutter ned til et kvarter. Så har jeg gemt et kvarter på min tachograf, så mangler jeg kun at finde en halv time pause, så jeg kører stadigvæk på første køreperiode. Når de 45 minutter er holdt sammenlagt, så er jeg i gang med anden køreperiode. Men du kan dele dine køreperioder op i flere, så det er. Du må gerne holde lige så mange gange 45 minutters hvil, du vil. Du er kun til rådighed i 15 timer i løbet af en dag. Ja. Og det er kun de 9 timer ud af de 15, du må køre i. Og det vil sige, at du kan jo sagtens arbejde og lave alt muligt andet. Derudover, to gange om ugen må du køre en time mere, hvis du holder 45 minutters hvil efter de 9 timer er brugt op. Så skal du holde stille i 45 minutter, så har du en time mere, du kan køre i. Så i princippet to gange om ugen kan du køre i 10 timer. Jeg tror, det er den bedste måde, jeg kan forklare det på. Så kører vi her. Eller 45 minutter. Du må ikke holde en halv time, eller det kan den ikke, for sådan er tachografen ikke udstyret. Så nu kører jeg hen og henter mine pensionister og får dem hjem. Så må vi se, hvad der sker derefter. Så er jeg blevet sendt til hjemzonen, og jeg holder på min egen adresse. Så må vi se, om jeg selv skal køre efter den næste kunde, fordi et eller andet sted er noget med køre-hviletid, og jeg har lige skrevet til min overordnede, så jeg ved ikke rigtig, hvad det ender ud i. Om han beslutter sig for, at jeg skal selv, eller om jeg ikke skal selv hente min sidste pensionist derovre, for den har jeg har lige sat de andre tre pensionister af.
som jeg hentede tidligt i morges. Eller tidligere tidligt, nu skal man passe på, hvad man siger. Men mindre man er syv sover. Og rævesøvn, og jeg ved snart ikke hvad. Så jeg har været inde i min egen hoveddør nu, fordi jeg er blevet sendt til hjemmezonen. Det er egentlig helt okay. I min optik, så er det der en helt perfekt banan. Det kan godt være, at den ser lidt brun ud for nogen. Men sådan helt perfekt efter min smag. Og i går, dengang jeg kom hjem over fra Sjælland, så fik jeg sådan en helt klasse med. Så jeg fik smoothies i går. Åh, det var godt. Det er længe siden, jeg får det. Så nu er jeg hjemme, får lidt at spise, og så skal jeg højst sandsynligt bare arbejde igen. Og ja, så er det først mine skolebørn, det næste. Eller når jeg holdt 45 minutter, så det passer med, at vi er på den anden side 12, så hænger det bedre sammen. Reglerne, de er lidt underlige. De er lidt mærkelige. Men det tager vi ikke så nøje, vel? Næ. Jeg fandt da lige smart sted at blande jer. Det er en flyt med smør. Og lige med banan, mens jeg står der og kævler løs med jer. Og så har jeg ikke noget at sige. Det er så typisk Brianovic, det der, mand. Brianovic, det er typisk dig. Ja. Så får vi lige noget banan. Skål i bananeskibet. Banana. Ah, banana! Minions. Og banana boat. Båten Anna. Banana song. Der er også en banansang. Kan jeg ikke huske. Det går nok. Hyggefyrsten, der ringer. Ja, så er vi gået hjem på vej ud af døren igen. Næsten lige kom hjem, og så skal vi afsted igen. Det er altså en af de ting, der er med det her fag her. Man kan ikke rigtig komme udenom det. Det er temmelig mange mange gange mine naboer, de ser mig parkere. Især de der pensionister, de kan virkelig sidde og holde øje med mig. Kommer og går, kommer og går, kommer og går. Det virker sgu lidt fjollet en gang imellem. Men det kan man så ikke lave om på. For sådan er faget skruet sammen. Så vi skal ud og køre igen. Vi skal over hen til den sidste pensionist. Min overordnede vandt en anden løsning på det. Så det er jo altid godt, at der er fundet en løsning på det. Det er jo det vigtigste. Sådan så den så kære pensionist ikke skal gå hjem. Og det skal de jo sjældent. Så er jeg spændt på at se, hvordan den vinkel den ser ud. Men så ruller vi. Og så ruller vi noget mere. Så var jeg lige hjemme i 14 minutter, hvor jeg holdt stille. Det virker jo fuldstændig dumt, ikke? Men det er det ikke. Fordi så længe jeg ikke ligger og bare kører rundt og kører rundt. Fordi jeg kan ikke køre for evigt. Jeg kan ikke køre hele dagen langt. Det kunne jeg, hvis jeg var en taxa. Hvis jeg var en taxa, så havde jeg ikke de samme restriktioner, en bus har, hvis jeg var taxa. Og derfor så bliver jeg sådan lidt frustreret, når folk de kommer og siger, jamen du er da buschauffør, nej du er da taxichauffør, nej det er jeg gudjømme ikke. Så kan jeg også sige til de der lærer der, er du en pædagog? Nej, jeg er ikke en pædagog, jeg er lærer. Nå, hvad er forskellen? Ja, det er en meget længere uddannelse. Jamen det er sikkert også rigtigt. Men for at få en taxakørekort, så skal du have en anden uddannelse end den, jeg har. Så det er jo lidt det samme, ikke? Vi vil ikke bare kaldes hvad som helst og bøve hoveder. Han så da forfærdelig ud, ham der. Han skulle da være klippet, hvis det var min hund. Så har jeg været inde og sætte min sidste kunde af. Eller min sidste pensionist, må jeg nok hellere kalde det. For der er flere kunder på vej. Nu skal vi så lige herovre i systemet, så skal vi trykke næste tur, eller ny tur, så vi ved, hvem der er. For der skulle komme et eller andet lokalt lige i øjeblikket. Jeg har lidt en idé om, jeg ved, hvad det er. Men vi tager ingen chancer. Så jeg plotter den lige ind på GPS'en. Når jeg nu alligevel har min GPS, så kan jeg lige godt bruge den. Ja, man kunne også bruge den over på telefonen. De har lavet sådan et smart system, så man kan bare trykke en knap. Og så når man trykker på den knap, så går den automatisk ind på Google Map. Og så plotter den sig ind der. Det er så super smart. Men jeg ved i hvert fald en ting. Så vi kører den vej. Så har jeg fået læst endnu en kunde af, og nu kan jeg så igen køre hjem til min egen adresse og holde en halv times penge. For så har jeg nemlig holdt et kvarter og en halv time, og det giver 45 minutter. Så får jeg en ny kørehvil, eller så får jeg en ny køretidsperiode på 4,5 time. Og så skulle regnskabet gerne gå op, siger min overordnede. Så det er jeg bare glad og taknemmelig for, at han lige har haft tid til at regne lidt på det. For jeg skulle ud og køre noget mere her, efter jeg har holdt stille en halv times penge. Så skulle der gerne være noget, en skoleelev og en skoletur mere. Og så skulle vi også gerne imellem det have en enkelt køretur med noget NT. Så der er forskel på tingene. Og pensionistture, skoleture og NT-kørsel. Og NT-kørsel er som regel, ja, det står for Nordjyllands Trafikselskab og det kørsel, som de ligger inde med.
Så nu er jeg snart ved at være hjemme, og så vil jeg lige parkere bussen, og så skal jeg holde stille i en halv time. Nu vil jeg lige se, min nabo han er også kommet hjem. Ja, den banditrod. Så jeg skal lige bakke hele vejen op. Så skal bussen holde stille, og den må ikke bevæges. I en halv time. Så har jeg 45 minutter, så er jeg på den sikre side. Og så er det ud at køre igen. Det var del 2 med mig på arbejde. Vi ryger hul på tredje afsnit i morgen, onsdag. Vi ses. Moin, Heine. Hold den nu flyvende. Vuuu!